77, Nina Hogan. Thank you.
Come on, also, I told you, you know, that you wait here, just pass. Okay, you have to pass it, you know. You know, then I saw that I'm free, okay, also. Okay, now you play seven. Okay, seven left. Okay, and Zoro. Okay, Zoro left. Okay, normal. Heidi, girl, side. Det er 28, der kommer på skud. Alt andet, det er det kompakte på. Det er godt, at du kommer på overspring for Alvar. Hun er så tæt på. Ja. Så gør det hver gang. Hvad skal vi? Skud! Thank you.
Thank you.
nummer 6. Jeg har Gansel der, og jeg har Vilde der. Du står indvendig højre to, Gansel står udvendig. Lindqvist playmaker, Simone, vi spiller Simone for ham i Flensborg. På den bold, der kommer der, Scaglione, der kommer du blæsende. Ligesom 4, du vil trække træerne frem. Hvis ikke kvinder hun går frem, så skyder du. Hvis hende hun går frem, så ligger Gansel dernede. Og, og så hvis vi får det her ryg, så kan vi være klar til at spille. Hvis det er, vi ikke får noget på det første tryk, så stiller stregspilleren sig bare sådan her. Eller hvad? Og så er du klar til at spille på udvendige sider. Ja. Vi skal se, om vi kan få dig ud, og du sidder lige klar til at komme ind i forsvaret, hvis vi kan nå nogen. Kom. Ja, thank you.
Thank you.
Turn ball, okay? About this. Hide them. Turn. Hide them. Hide them. Hide them. Dunia, sirepo. Cheerful. Yeah, you turn right. Turn. Men husk, vi skal have en, husk, vi skal have en ud fra målmanden. Send overgang, ellers er vi tilbage til start og finde derfra. Man har. Thank you.
returbolde på det her. What you are playing? You are playing 5-1. Yeah, what? But what we are playing is 5-1. Yeah, all the time we are speaking about this and no. No. No, we are not going. You know, King is going inside. Get you out on. Thank you.
Lindqvist, du spiller venstre bak. Alberte spiller højre bak. Simone er ind som playmaker. Vilde, du spiller lige begge veje. Så skal jeg have Simone eller Lindqvist ud fra bakke ud. Så har vi Vilde og bakke ud i midten, og så har vi en af jer på toerne. Alberte, nu her, vi spiller bare lige fem kolding. Fem kolding, så når du ender herovre, Alberte. Spejs med ender herovre. Kom lidt med ind. Thank you.
Thank you.
bag, rykker væk. Du kommer. Er du med? Come here, sit down, man.